Så kører kameraet vist. Velkommen, det er ugens sidste video. Tak for den uge her. Der er nogle fejl på mit SD-kort, det er derfor jeg sidder sådan her. Men nu virker det, jeg skulle til at formatere det, det kunne jeg ikke. Det er nok slidt, jeg har lavet over 1000 videoer. Lad os få mine kamera ind i og bruge det her stativ her. Men klokken er ved at være 6. Lad os tænde noget lys, men den video handler ikke om noget. Jeg bare lige sige god aften og tak for ugen og sådan noget. Lad mig så tænde noget lys, jeg kan simpelthen ikke se noget som helst. Men det er sådan en tak for den uge her video. Der er jo gået en uge igen. Nej, jeg bliver nødt til at tænde noget lys, for ellers kan jeg altså ikke se noget på videoen. Men jeg kunne ikke komme op i morges, fordi jeg spillede til klokken, jeg tror det 4-5 i morges eller sådan noget. Jeg kørte American Truck Simulator til klokken 3 i nat. 12 timer, og så gik jeg i Echo Game halvanden times tid til klokken 5 i morgen. Så kan jeg selvfølgelig ikke komme op lidt i 9. Så med at vågne, jeg trykker på mit vækkeur på gangen, så fik det slået fra. Og var op halv 12, og så er jeg blevet badet på bæring, og så har jeg været Echo 3-4 timer. Nu vil jeg lige prøve min American Truck Simulator. Starte op. Jeg skal spise noget af det der bouillonsuppe, så jeg tager ikke noget kød op. Så jeg har et par løg tilbage her. Må jeg lige bruge dem på dagen, de er helt færdige. Jeg har stadig kødboller. Jeg har simpelthen sådan en skinkesnitte tilbage, hvis det ikke. Nej, der er kødboller her. Så lad os lige lave noget bouillonsuppe. Med noget pasta skruer og sådan noget, det har jeg i morgen. Nej, det gør jeg i morgen. Kan vi gøre i morgen? Men i dag gider jeg ikke mere nu. Det er derfor, jeg laver den her nu. Så tidlig klokken er 6 aftenes. Fordi hvis min American Truck Simulator, så vil jeg køre. Ja, måske til klokken 2 nat eller sådan noget. Eller et par timer, det ved jeg. Jeg burde se TV-avisen. Her klokken 21, der sker mange dårlige ting i verden. Og coronavirus. Men det har jeg besluttet mig for at gøre, at det bruger jeg min YouTube. Jeg har et stort afdrag til restskat til februar. Lidt over 1700 kroner, så det er alle mine YouTube-penge for jul. Der er nøjagtigt lige råd til det. Så kan jeg lige cykle til Lille og købe mere cola. Jeg er gået i gang med de chips. Jeg spiste 4 poser chips. Jeg har spist den der flæskesvær i weekenden. Jeg har spist de der saltede skruer. Jeg har spist oste, paprika chips, og jeg spiste de der osteflips, de der til 4, så det er ikke så godt. Men nu spiser vi ikke mere, nu venter vi til næste weekend. Næste torsdag aften vil jeg lige smide sådan en cola, en dansk vand i køleskabet her. Så må jeg holde fingrene væk, men det var min plan at ikke spise chips i weekenden, fordi jeg har spist så meget. Men det gjorde jeg så alligevel. Det overlever jeg nok. Men jeg vil hoppe i seng igen her. Og se om min American Truck Simulator virker der. Yes. Giv her en god mandag, en god uge også. Og jeg tager som sagt, jeg tager en dag ad gangen. Jeg laver det der video, John venter på bedre tider 500 dage. Så jeg må lige finde ud af, hvornår det er dag 500, vi er ved at nærme os. Men de bedre tider kom så ikke. Så jeg laver en ny en, der hedder John venter på bedre tider 1000 dage. Det må være omkring 1. juni år 2023. Det er nok helt der, vi skal frem 1000 dage. Det er så mange dage. 1000 dage er lang tid, så man skal sidde her i sådan en lejlighed og vågne op sådan her. Men det må vi så gøre der. Yes, godt.